fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave, for som hun har ønsket sig i år, med dejlig chokolade og kager til. Tak så meget. Skål. Skål. Den her til dig, Johanne. Tillykke. Det er sgu da mærkeligt, at vi ikke har flere på skolen. Heldigvis er vi her. Skål! Ja, på Island. Ja, der er så mange på Island. Ja, fordi der er så lige præcis, hvis man er fra Island, og man boller et kunstigt får, så synes jeg, så begynder det at blive sådan lidt suspekt. Fordi der er så mange, ikke? Er det da rigtigt nok? Du har da 2 får. Det er ikke noget, der møder der aldrig en dansker. Jeg synes også, at det er lidt uhyggeligt at være alene. Næsten alene i skolen, fordi det er så lang tid siden jeg har sovet alene. Okay, så bliver jeg nødt til det. Jeg hørte en virkelig uhyggelig historie her den anden dag. Ej, Andreas, så gider jeg ikke høre på dig mere. Jeg går over ordner mit vasketøj. Okay, men I får i hvert fald lige historien. For 12 år siden, der forstanderens datter, som var 6 år på det tidspunkt. Hun var, fordi forstanderen, jeg ved ikke, han var sådan lidt en underlig fyr åbenbart. Fordi han låste hende åbenbart inde i annekset, fordi hun havde gjort et eller andet. Og så var der så nogle af højskoleeleverne, der var gået over, og de havde drukket, og så skulle de over og ryge noget hash. Så gik der så ild, de kunne ikke styre det, og så gik der ild i det der anneks, og de der højskoleelever, de vidste ikke, at pigen var derinde. Så de ville hellere skynde sig væk. Men hende og pigen, hun brændte inde derinde og døde. Og de fandt simpelthen nærmest aldrig hendes lig. De siger, at det var bare askerne, der var tilbage. De fandt hendes dukke, som der var brændt. Året efter, så var der 4 elever, der døde på skolen. Ej, det passer fandme ikke. Der er ikke 4, der døde. Det er rigtigt nok. Det var lige oppe på en etagerne heroppe, jeg ved. Lad os gå op og kigge. Jeg viser dig, hvor det er. Så kan vi kigge på det. Altså, lad os gå op og se den der. For helvede. Okay, så kom. Nej. Så kom nu. Hallo? Hvem er der? Andreas Eichel. Hey, det er fandme ikke sjovt. Andreas? Jan? Er det jer? Fandme psykopat, stop det der pis. Jeg tager det simpelthen sammen. Vi er ved at blive skør. Lige heroppe. Okay. Det er mega godt. Det var herinde. Det hele skete. Lige derovre, Johanna. Lige derovre. Prøv at kigge. Det var... Ej, hvor er den latterlig, Andreas. Lad os nu gå ned igen for helvede. Det er jo ikke sjovt. Jamen... Hvad fanden er det? Det er en dukke. Andreas, nu hold nu op. Jeg gider ikke mere. Jamen, prøv lige. Hvad fanden laver du, Andreas? Det er overstreget, det der. Jan, prøv lige. Johanna!
Du var en skid dum. Fuck det. Det er også bare... Hvad fanden? Det er fandme også løgn, det der. Johanna? Du kender jo Andreas. Jeg mente jo sikkert kun for sjov. Lad os nu hygge os lidt. Johanna? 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 Er du der? Johanna? Hvad fanden filmer mig? Hvad fanden sker der? Andreas? Tager du pis på mig, eller hvad? Andreas? Hallo? Hallo? Jan? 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 Er det blå? Andreas! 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 Hvad sker der? Hjælp, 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 det er nogen, som er død. Er det nogen der? Hallo? Du behøver hjælpe mig, hvorfor siger du ikke noget?
Cyrus Jones, 1810 to 1913, made his great-grandchildren believe you could live to 103. 103 is forever when you're just a little kid. So Cyrus Jones, live forever. Grave digger, when you dig my grave, could you make it shallow so that I can feel the rain? Grave digger. Muriel Stonewall, 1903 to 1954. She lost both of her babies in the Second Great War. Now you should never have to watch your only children lowered in the ground. I mean, you should never have to bury your own babies. Grave digger, when you dig my grave, could you make it shallow so that I